Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en episode af Hopper i romanerne. I dag skal vi hoppe i dybden med romanen Havbrevene skrevet af Sigge Randva. Foran mig og min medvært, professor Ralfi, sidder Atlanterhavet og Middelhavet, som er de to kæmpe stjerner i denne fantastisk skrevet roman. Professor Ralfi, har du lyst til at introducere dig selv? Jeg er jo som sagt Professor Ralphie, og jeg er ekspert inden for romaner, og jeg er især imponeret over den meget flotte havbrevroman. Og jeg vil jo egentlig skyde den videre til Atlanterhavet herovre. Hvad har du at sige om denne smukke roman, som du har været en del af? Jo, men jeg vil starte med at sige tak for, at I har inviteret mig ind på podcasten i dag. Det var meget, meget sødt af jer. Jo, men det har været en spændende kreativ proces selvfølgelig at skrive med min søster og arbejde igennem en hel masse oplevelser og tanker, som vi har gjort os her på det seneste. Yeah. Og jeg kan godt mærke, at du er meget begejstret for den her. Altså, det stråler bare ud af dig. Altså, hvad kan du sige? Hvordan føler du egentlig? Jeg er så spændt over det. Det er... Både er det mest spændende, jeg har været med i lang tid. Ja, det kan jeg godt se. Ja. Men jeg har selvfølgelig lavet meget i mit liv. Det er jo ikke en stor del af det, som I har været med til, så jeg har set meget. Men jeg vil sige, at det her det er noget af det mere spændende, jeg har lavet inden for de sidste 9 millioner år. Ja. Men... Og nu må jeg lige blive nødt til at afbryde dig her, fordi du snakker om fuck. Nu bliver jeg lige nødt til at afbryde dig her. For overfor os sidder også Middelhavet. Du sidder og ryster lidt. Er du lidt nervøs? Er det her en stor ting? Hvad tænker du om dit værk, du lige har udgivet? Altså, det her værk, det har været meget, som min storesøster siger, altså det har været meget fedt at arbejde med, men det har også været lidt, skal jeg være helt ærlig, lidt traumatiserende på en måde. Altså man har været igennem ret meget, og hvor vi ligesom skulle opleve de her ting, og så ligesom åbne op på den her mere følsomme måde, den mere sårbare måde. Det har været en helt ny oplevelse for mig. Vent. Er det lyd? Det er nemlig korrekt, for det er tid til, at vi hopper direkte ind i analysen! Før vi gik i gang her, professor Ralfi, der stillede jeg dig et enkelt spørgsmål. Vil du kvalificere denne form for litteratur som klimalitteratur? Hvoraf du svarede ja. Kan du uddybe dit svar her? Jamen, det kan jeg jo selvfølgelig godt, fordi at, det er jo klart klimalitteratur, da naturen, havene, de får en personlig stemme, de bliver personificeret. Og de snakker om de her creep her, ikke? Og det er mennesket, som der uforurener og ødelægger deres natur, og derfor laver de en plan til deres fremtid, hvordan de kan gøre det bedre. Og det er jo et klart klimalitteratur, da det bliver meget mere levende der i naturen, og de har, som om at de har en egen personlighed. Og nu kaster jeg bolden over til dig, Atlanterhavet. For hvad tænker du om, at denne roman, fantastisk skrevet roman, er blevet betegnet af vores ekspert her som klimalitteratur? Jo, men det var jo noget, vi ligesom gik lidt efter, ikke også, at opnå... skal grine, din idiot. Det var jo noget, vi ligesom gik efter at opnå med den her roman, at vi skulle ligesom få vagt nogle tanker blandt menneskerne, ikke også, at de ligesom tænker lidt over, hvordan de behandler klimaet, og det gjorde vi selvfølgelig med nogle af de her tanker, der er i klimalitteraturen, den her uortodokse måde at skrive teksten på. Det er ikke mange romaner, der er skrevet gennem årene, som ligesom er bygget af breve, vel, og der er meget, der ligesom ikke rigtig spiller ind i den klassiske måde at skrive på. Så det havde vi et stort fokus på. Derover så prøvede vi ligesom at vise, hvilken størrelse vi har i forhold til mennesket. Ligesom vi giver dem et nyt perspektiv, ikke også, på hvordan at hele magtstrukturen, magtforholdet mellem mennesket og jorden, det i virkeligheden er. Ja. Og så vi har også fået stemmer af vores forfatter her, og det er jo
det har jo så givet os det her. Det får givet os de her tanker og følelser, og ligesom også styrke det her forhold mellem os og mennesker. Altså, fordi der kommer, når vi taler, når mig og min søster vi taler, så bliver vi mere end bare de her tal og grafer og alting, det går ned om et par dage. Men det bliver også mere følelser og noget billede, og altså det bliver også, der bliver stemning over det hele. Og det er jo så det her økopolitik, som vi jo prøver at virkelig bringe frem her i det her. Ja, og det kan man jo også virkelig tydeligt se i værket her. Og så, når jeg læser værket, det første jeg lægger mærke til, Ralf, det er mennesket, os to. Vi kan være skrevet som kryb. Hvordan kan det være? Kan du forklare lidt om det? Jo, men det kan jo ses tydeligt størrelsesforskellen til at starte med, ikke? Havet, det er meget, meget stort, som du måske ved. Du bor i Danmark meget tæt på havet, ikke? Og det er meget stort i forhold til mennesker. De er mega småt, lille kryb, som der bare er lidt irriterende og forurener og ødelægger. Jo, og så er det også sådan, at kryb, det var det, som mennesker engang var. Vi var udviklede, og det starter bare at være lidt små kryb, og så kommer vi ud, og vi er sådan nogle irriterende, invasive arter. Ligesom over i Amerika. Det kommer fra Mexico, kommer de alle sammen over grænsen og ødelægger det hele. Og det er lidt det samme, at de kommer alle de her små irriterende pesticider, og de kommer og ødelægger alt. Okay. Så altså, at mennesket er kommet som en invasiv art i jordens rigtig lange eksisterende tidsperiode, har mennesket er kun en lille brøkdel af den tid, jorden har eksisteret og haven har eksisteret. Og derfor bliver vi kaldt kryb i denne litteratur. Hvad kan I havene uddybe lidt, hvorfor hvad er den egentlige årsag til, at vi bliver kaldt kryb? Og er det rigtigt, det Ralf siger? Jo, men der kommer jo, det er jo noget, der strammer af flere grunde, ikke? Også selvfølgelig har han fat i noget med, at det var jo der, menneskerne startede, og vi har jo været der hele tiden, ikke også? Så da det startede dengang som kryb, så var det jo det, vi så, det er det, vi husker. Og så er det jo rigtigt, at vores roman her, den handler jo om menneskerne, og hvordan de egentlig forurener, og hvordan de fylder havene, fylder os med fremmede og forurenende ting, som vi ikke kan tåle heller. Og der vil jeg gerne fremhæve det her med, at det jo, at krisen det altid er både menneske og natur. Og det er det, at menneskerne glemmer lidt deres plads som en del af naturen, som et invasivt art, ikke også, som sølvfisk i væggene, ikke også, de æder bare, det er noget lort, ikke også. Der er ikke så meget der at sige. Ja, nu har jeg et spørgsmål til. Er der en kobling mellem det, at vi bliver kaldt kryb, og jeres såkaldt plan, som I nævner til sidst i romanen? Ja, ideen er jo ligesom at fremhæve, at vi er og har altid været større. Og vi har hele tiden haft en plan, et mål, som menneskerne er sat på jorden til at hjælpe frem med, ikke også, og få ført igennem. Så i virkeligheden, så ser vi nogle gange ikke jer mere som meget mere end bare kryb. Og jeg tænker også, lige her med planen specielt, der er det jo lidt modsat af noget, jeg gerne vil, men som Atlanterhavet for eksempel lidt mere er i orden med. Så det er jo det her meget med, at hvis du nu skal gå hen og blive galt, så bliver vi jo nødt til at træde ind, og så bliver vi nødt til at stoppe den her invasive art. For uanset hvor meget de så er sårbare og skrøbelige, så kan vi ikke stå for, at de bare løber afsted med det hele. Jo. Og sådan et problem kunne man jo løse med en tsunami! Ja, bare lige for din information, ikke, så kommer det her fra Alligatorernes land i Florida. Og der er mange orkaner der i Florida, og det har jeg aldrig set en, der nogensinde kunne juice mig, hva'? I kan ikke niveau mig. Okay, Ralf. Nu stopper vi. Det er tid til en reklamepause, og så skal vi lige finde os selv og komme tilbage på det rette spor efter denne reklame. Hvad kunne du godt tænke dig? I Coop kan du lige nu få en kakao til kun 5 kroner per liter. Kom til Coop. Og vi vender straks tilbage til fokus. Fokuset er ikke tsunami. Lige nu sidder man en følelse af, at det meget er jer, Middelhavet og Atlanterhavet, der har svaret på vores spørgsmål. Så nu vil jeg kaste bolden lidt over til jer. Hvis I havde
et budskab, som I godt vil have ud, som os mennesker, mig og professor Ralfi, ligesom skal tage til os, om dette litteraturværk, I har været en del af? Jo, men vil du ikke starte her? Ja, men altså, nu får jeg lov til at være lidt mere sanselig og følsom her, end min gamle storesøster. Så jeg vil bare sige, at vi er jo et levende økosystem, og vi bærer på alle jeres handlinger. Jeg skal mærke alle de sårbarheder, I har. Jeg får lov til at se jeres børn dø i mig. Hvis I ikke lytter til vores stemme i verden, må I lytte til litteraturen. Og så kan I måske ændre på jeres handlinger og gøre verden til et bedre sted. Jeg tror, jeg vil holde lidt mere kort herover og ligesom bare koge det hele ned til, hvad mit budskab og forsøgte budskab med værket har været. Det er bare at sige, kend jeres plads. Jo, men nu har vi jo også hørt, og selvfølgelig er det også, der er gæster, men vi er også selv nysgerrige på jeres fortolkninger af nogle af de her ting, som vi skriver og fortæller om. Så en specifik ting, vi var nysgerrige på, hvis vi nu kunne få lov til at stille et spørgsmål til jer, det var, hvad jeres fortolkning af den her tilbagevendende fortælling om Ikaros, den ligesom er og handler om. Myten Ikaros, der handler om drengen Ikaros, som med vinger af voks og fjer, flyver for tæt på solen, vokset smelter, og han styrter i døden. Han rammer vandet og drukner. Og hvordan vil du interpretere dette myte om Ikaros? Det er jo sådan, at myten om Ikaros, det fortæller egentlig bare menneskets store ambition om at hele tiden udvikle nye teknologier og bedre levestandarder. Og så med den her store ambition, så rammer vi måske lige et punkt, hvor vi ikke kan opnå alt det her, hvor vi kommer for tæt på solen, ikke? Noget som der ligesom viser den her endelige, altså at vi dræber os selv. Det bliver vores egen undergang, og så bliver vi bagefter, falder vi ned og daler ned og bliver opslugt af vandet, altså havet, og falder helt ned på bunden, og så er vi døde. Ja. Det synes jeg er en virkelig god analyse af professor Ralfi. Det er lidt det, vi egentlig prøver at komme frem til, selvfølgelig. Det er jo også det, vi taler om, når vi taler om planen. Der er selvfølgelig planen, som min lillesøster vil fortælle om lidt, men så er der også bare ideen om mennesket, der gennem sin teknologiske fremgang og gennem sin grådighed ligesom kommer til at overgøre det og i sidste ende flyve for tæt på solen, ikke også, og ødelægge den verden, de selv lever på. Og det var også en smuk fortælling. Altså det var en fortælling om det her skrøbelige menneske, der kommer tæt på det mest fantastiske, de kan opleve nogensinde. Men at de så alligevel kommer tilbage til os, og som sagt bliver opslugt. Ja. Det er jo det hele går ud på, at mennesker bliver nødt til at stoppe sig selv, for der er ingen andre, der kan. Ja, en smuk fortælling. Det var de sidste ord, vi hører fra Middelhavet og Atlanterhavet. Tusind tak for, at I vil være her i mit studie sammen med mig og Ralfi Boy. Vi takker. Ekspert Ralfi Boy. Manden, myten, legenden. Middelhavet som gæst. Emil? Ja, det er ham der. Atlanterhavet som gæst. Kalle. Den store søster Energy er real. Studioboy. Emil og Kalle er I. De deler en stol. Ja, det er lidt awkward, men vi har ikke råd til flere stole. Kaffebrygger. Emil, som glemte at tænde for maskinen, og Anton BG, der drikker teen. Kaffe er overrated anyway. Mikrofonholder. Anton BG taber mikrofonen, og Emil holder den forkert. Vi er professionelle her. Klipper. Ralfi Boy klipper kun i slow motion, og Kalle klipper alt væk undtagen introen. Denne episode er faktisk 47 timer lang i raw footage. Men, vent lidt. Vi bliver nødt til at holde fast jer i 1 minut længere, fordi at jeg hører fra vores studio boy, at der er tid til opkald fra Ching Chong Find the Machine. Han ringer ind og har spørgsmål. Bingelingelingeling. Hej. Jeg har et spørgsmål. Det er fordi, at jeg vil bare vide, hvordan ser de ud?
Men haven er blå. Jo, men nu tror jeg lige, vi har mistet vores unge lytter her, men det er jo helt klart, at nu tror jeg lige, vi har mistet vores unge lytter her, men jeg ringer igen. Lukker den. Hvorfor lyder det så meget som en hund? Jeg ved ikke, om vi skulle bruge det i podcast. Det ved jeg heller ikke.